hemmelig agent for England. Spionage og kontraspionage. Kylling. Bamse og kylling. Okay. En stripper eller fotomodel? Legemorder. Ja, både hver morgen og hver aften. Jeg tror, han gør det 4 gange om dagen. Altid. Immer. Mindst 3 gange om dagen. Morgen, middag og aften. Okay. Og før han skal i byen. Det er et personligt spørgsmål, må jeg sige. Ja, det gør han. Ja, det gør han mange gange hver dag. Lidt om morgenen, ikke? Og så er det sent om aftenen, og så er der lidt derinde imellem. Ja. Han har rigtig grønne fingre. Han er lidt flamboyant, tror jeg, han er. Dejlig stram. Stram og tæt siddende. De er lige farverige nok, vil jeg sige. Han er for sjov. Han er bare for lækker. Ja, så irriterende. Nej, det er bøse. Ham kan jeg enormt godt lide. Han er helt vildt sød. Lidt for vild en gang imellem. Der er bøset eller svanset at se på. Han er morsom. Han er meget feminin. Er det ham der, ham den lyserøde klædte der? Han er et meget særligt menneske, men han er jo glad. Ja, så er der nok en årsag til det. Ja. Ja. Ja, hun er helt tosset. Ja. Jo, det synes jeg faktisk. Jo, det synes jeg faktisk. Susanne Kamp. Ja, det ved jeg. Meget. Flot. Sexet. Lækker. Stor brystet. Meget ond. God justering. En kurtisane. Ekstrem ond. Forfærdelig person. Nederen. Har mange udfordringer, og at vilkårene generelt er bekymrende. Vilkårene er elendige. Rigtig lort, tror jeg. Rigtig lort. Nogle forfærdelige vilkår. Jeg synes, det er tragisk. Sørgeligt. Rigtig fattigt. Ja, de skal da hjælpes. Det synes jeg da ikke godt om. Hader dem. Jeg synes, de er for dogne. Skide irriterende. Det kan jeg kun sige. Grimme. Møgunger. Det er synd for dem. De har det hårdt. De sulter. De er fattige. De skal jo forbedres betydeligt, og det må vi sørge for. De er uhumske. De er simpelthen så ulækre. Det bruger jeg aldrig. Altså, jeg går ikke derind. Jeg synes, det er ulækkert. Jeg undgår dem helst. De er klamme. Så vidt jeg ved, jeg bruger den faktisk ikke. Jeg bruger dem aldrig.